God aften. 1, 2 og 1, 2, 3, 2. Apps, Twitter og Instagram og iPad. Det er sjov, mens vi sidder i bussen. Apps, Twitter og Instagram og iPad. Det er sjov, og det giver en nemmere hverdag. God aften, aften. God aften. Mine børn kunne pludselig gå en tur. Midt på Gammelkølinge vej. Indenfor i stuerne faldt temperaturen, og vi fik at vide, at vi skulle tage bruse. Tag den nye teknologi til os. Apps, Twitter og Instagram og en iPad. Det er sjovt, mens vi sidder i bussen. Apps, Twitter og Instagram og en iPad. Det er sjovt, mens vi sidder i bussen. 1, 2 og 1, 2, 3, 2. Apps, Twitter og Instagram og iPad. Det er sjovt, mens vi sidder i bussen. Apps, Twitter og Instagram og iPad. Det er sjovt, og det giver en nemmere hverdag. iPad.